Manchester United har besøg af Arsenal i kvartfinalen i den engelske FA Cup. Vi spiller lidt på kampen. Lad os begynde hos dig, Mikkel. Hvad siger du til det? Den var svær. Jeg vil sige, Rooney, han plejer at være ret god mod Arsenal, så jeg tror, han scorer et mål med i en ellers meget, meget tæt kamp. Tæt kamp, ja. Og jeg synes også, det er en svær at blive klog på. Men jeg tror faktisk, begge hold formår at score. Ikke fordi de har en blændende offensiv, men måske mere fordi de har en knap så stabil defensiv. Så jeg tror, begge hold scorer i kamp. Jeg tror også på, at det bliver en tæt kamp. Jeg tror faktisk på, at den er så tæt, at den er helt tæt og helt lige efter 90 minutter, så vi skal bruge en ny kamp i London. Jeg spiller uafgjort. Buden her for os, når der er topkamp i FA-Cupens kvartfinale mellem Manchester United og Arsenal. Der er hundredvis af spilmuligheder på kampen. Alt sammen finder du inde på unibet.dk.